Jeg vil lige prøve at vise jer, hvordan jeg gør. Nogle gange, der synes jeg, at man skal prøve sig lidt frem og være lidt tålmodig. Jeg gør også det, jeg strækker anklen ud nu, fordi det betyder, hvis jeg sætter det på sådan, så når jeg så strækker den ud, så vil det begynde at løsne sig. Så jeg sørger for at have en vinkel her på, og så strække den ud. Og så skal jeg gerne kunne nå her over den knogle her, knyst, og hen over her, og så ud på siden her. Og så er det, jeg skal varme det godt op. Og der skal man altså sidde med det i 2 minutter. Men nu sidder det faktisk sådan, at jeg både kan strække og bøje, uden at det løsner sig. Nogle gange får jeg også ondt i akillessenen herovre. Og der oplever jeg også, at det her plaster er udmærket at sætte på op her. Og der kan det også holde, hvis man sørger for at få det strakt godt ud.